Jeg skal nu til at strikke ærmer på min novicesweater fra Petit Knit. Så jeg skal bruge de masker, jeg tidligere har sat af her på en hjælpetråd. Så jeg har taget min 40 cm rundpind, en pind 6, og skal have flået mine masker tilbage på pind. Og det gør jeg simpelthen bare ved at gå ind i masken der på tråden sidder og føre den hen på min pind. Det er en god idé lige at tælle, så man er sikker på, at man ikke misser nogen undervejs. Og hvis man strikker med flere tråde, ligesom jeg gør, så skal man lige holde øje med, at man får alle tråde med over på pinden. Men sådan her flytter jeg bare alle mine masker stille og roligt tilbage på pinden. Så er jeg ved at være nået til de sidste masker, som godt kan være lidt stramme. Men man kan se, der ligger stadigvæk 2 her, hvis jeg holder ud i min hjælpetråd. Og så gemmer den sidste sig her. Sådan der. Nu har jeg alle mine masker på pinden. Så tager jeg knuden her og hiver fra hinanden. Og så trækker jeg bare tråden ud igen. Sådan der. Så er jeg klar til at strikke. Så herover hvor jeg startede med at samle masker op, der sætter jeg garn til, som jeg lige holder sådan lidt fast i med min anden hånd. Her holder jeg den mellem 2 fingre her sammen med pinden. Og så går jeg bare i gang med at strikke ret over alle mine masker. Nu strikker jeg de sidste masker på pinden her. Og så har jeg jo min armhule her, hvor jeg tidligere slog 10 masker op på kroppen, som jeg så skal slå 10 masker op i nu. Så jeg går ind i en maske. Der sidder den første her. Trækker nålen ind og tager fat om garnet og trækker det med ud igen. Hvis det er meget svært at få fat i, så kan man bruge en hæklenål og så sætte masken over på pinden. Hvis man er meget svært ved at se, hvad der lige skulle være, hvilke 10 masker, så er det vigtigste bare, at man fordeler dem ligeligt her. Men jeg fortsætter med at gå ind i en maske og trække garnet med ud. Det er vigtigt, at man lige strammer garnet til, når den er heroppe på pinden og ikke ude på spidsen, fordi så bliver det for stramt. Sådan der. Så har jeg 3 masker slået op. Så tager jeg den 4. her. Og den 5. Og når jeg har lavet den 5., så sætter jeg lige en maskemarkør for at markere omgangens start på mit ærme. Så tager jeg 6, 7, 8 og min 9. og min 10. Og så strikker jeg simpelthen bare videre rundt her på mit ærme, indtil den har den længde, den skal have. Den første maske her er løs, fordi at vi jo har sat garn til. Så den trækker jeg lige lidt på plads igen. Men ellers så fortsætter jeg bare rundt.